er så Ly Frydenlund Larsen skuespiller Peter Mygind ikke flov over sit karaktergennemsnit fra folkeskolen, selvom det ikke er prangende. Og han deler det gerne med sine børn. Under kampagnen Nummertegn vis dit eksamensbevis opfordres forældre nu til at dele deres eksamensbevis på de sociale medier. Kampagnen er et våben i kampen mod den stress og det præstationspres, som mange unge lider under. Unge og stress. Flere end hver tredje unge kvinde mellem 16 og 24 år føler sig ofte stresset eller nervøs, viser tal fra den nationale sundhedsprofil. En undersøgelse fra Center for Ungdomsstudier viser, at 34% af over 2030 adspurgte gymnasieelever ofte føler stress. Det er foreningen Skolen og Forældre, der står bag initiativet. Foreningen vil vise de unge, at man sagtens kan få et godt og succesfuldt liv, selvom man ikke har et tocifret karaktergennemsnit fra gymnasiet, folkeskolen eller sin videregående uddannelse. Læs også, mor og far skal dele deres 0-3 karakterer på Facebook, det skal forhindre stressede 12-talspiger. Talentløs Peter Mygind brugte ikke mange kræfter på at spekulere over sine halvdårlige karakterer. Det var ikke noget, jeg brugte energi på. Jeg vidste godt, jeg ikke havde gjort det bedre, så det var bare et stykke papir, mindes han. Min matematiklærer sagde, at jeg var den dårligste elev, hun havde haft i 42 år. Det er tværtimod de kommentarer, der fulgte med karaktererne fra hans skolelærere, han stadig husker i dag. Min matematiklærer sagde, at jeg var den dårligste elev, hun havde haft i 42 år, og min dramalærer sagde, at jeg var talentløs og aldrig ville blive skuespiller, fortæller den Emmy-vindende skuespiller. Kostskole og tyske muligheder. Peter Mygins forældre sendte ham på kostskole i Schweiz. Alt foregik på tysk, og han fandt ud af, at han havde et godt sprogøre. Siden tog han handelseksamen i Schweiz. Alligevel var det første, han gjorde, da han kom hjem, at tage direkte ud på sin mors, Jytte Abildstrøms, teater og lave dukketeater for børn. Siden har han medvirket i utallige film, teaterstykker og tv-serier og vundet en Emmy. Hans nyeste projekt har været at lave film og tv-serier i Tyskland, på tysk. Læs også, studerende om mange 12-talere, topkarakterer er vigtige i vores præstationskultur. Mit ophold på kostskolen gjorde, at jeg faktisk taler næsten flydende tysk den dag i dag. Så for mig var det gaven i den lort, siger han og forklarer, at hvis ikke det havde været for de dårlige karakterer i folkeskolen, var han aldrig endt i Schweiz, havde aldrig lært tysk og havde aldrig lavet film i Tyskland. Peter Mygins råd til unge studerende er derfor det samme, han har givet til sine to sønner. Gør dig umage, tag ansvar og find det, du er god til. Og lær at finde gaven i lorten, selv en dårlig karakter gemmer på nye muligheder og veje.